virkelig god kvalitet. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg prøve at designe min helt egen fodboldtrøje, og så selv sådan ligesom producere den. Jeg tror, det bliver rigtig svært både at skulle finde på navnet og sælge designet, fordi jeg så kan vælge at lave så mange forskellige fodboldtrøjer. Og så også bare at finde den rigtige producent, der kan producere det for mig til billige penge, og hvor det også er god kvalitet. Men lad os bare komme i gang. Okay, jeg har fundet på nogle navn. Jeg tænkte på måske at gøre det lidt ligesom mit efternavn, som er Kildegård Nonved, og så kalde det sådan Nongård. Eller bare hvor jeg blandede sådan noget andet fra mit efternavn. Men så slog det mig jo, at det hedder jo Kildegård, og det synes jeg selv er et ret flot navn. Så måske skal det bare hedde Kildegård, og så måske logoet noget med Kildegård sådan rundt, og så måske er der et billede af en gård. Jeg ved det ikke, men det er i hvert fald navnet, så nu skal jeg bare designe et logo. Nu har jeg simpelthen prøvet at lave en masse logo-designs, og jeg har sådan 3, som jeg ikke lige ved, hvad jeg går med. Men jeg kan lige så godt begynde at designe, tror jeg nu, for logoerne er meget ens. Men jeg tænker, at jeg går med et af dem, og det synes jeg selv er meget fint. Og det er sådan her, det altså kommer til at se ud. Ja, nu skal jeg egentlig bare prøve at designe selve trøjen, og så prøve at sætte de forskellige logoer ind, for at se, hvad der passer bedst. Nu er det simpelthen nogle dage efter, jeg sidst har filmet, og jeg har virkelig prøvet at finde nogle gode designs, eller at lave nogle gode designs, og jeg er kommet frem med de her 2. Jeg synes faktisk, de er ret fede, og så har jeg prøvet også at spørge AI, men AI har slet ikke kunne fatte noget som helst, selvom jeg har prøvet at spørge AI rigtig mange forskellige tidspunkter, og med alle mulige forskellige trøjer, og jeg har ikke fattet noget som helst. Men jeg har prøvet at lave de her 2 trøjer, og jeg synes, de er ret fede, så nu skal jeg bare prøve at finde en producent. Nogle timer efter, nu har jeg faktisk endelig fundet en producent. Jeg har skrevet til rigtig mange producenter, men nu har jeg fundet den billigste, og jeg håber også, det er god kvalitet. Og jeg ser rigtig meget frem til at modtage de her trøjer, så jeg vender bare tilbage, når jeg har modtaget trøjerne. Now we are prepared for these shirts. Nu er trøjen altså kommet, og jeg har virkelig glædet mig til at se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Så okay, nu står der simpelthen den første her. Okay, det er virkelig god kvalitet. Det er faktisk helt vanvittigt. Logoet, det er faktisk virkelig flot lavet, altså, og det var ikke engang, fordi jeg har den her producent, så er det dyr. Jeg kan godt lide måden, det er lavet på. Skulle måske have været lidt mere guld end gul, men altså, det kan noget. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fået den på. Nu har jeg simpelthen fået den på, og jeg synes faktisk, den er ret fed. Altså, jeg synes, det godt kan blive for meget med de her logoer, eller det her logo alle steder, men ellers så synes jeg virkelig, den er fed også. Logoet er lavet virkelig flot, og sådan, alt spiller på trøjen. Måske skulle det lige have været lidt mere guld, men ellers så synes jeg faktisk virkelig, det er fint. Så er der på tid til den her. Det er nok den, jeg synes er flottest af dem, jeg har lavet. Okay. Det var den op til forventningerne. Okay, nu har jeg ikke set den forfra endnu, men det gør I lige nu. Jeg er ikke skuffet, men hold da op et stort logo. Det kan noget, at logoet er så stort, men det er godt nok også stort. Ej, men jeg synes faktisk virkelig, den er fin. Det skulle måske også have været lidt mere guld, men ellers så synes jeg faktisk, den kan noget også. Jeg synes virkelig, min producent har været god til at sy det her, og sådan. Den er ret fint lavet, og logoet er måske for stort,
Men jeg tager den lige på, så må vi se, hvordan det ser ud. Den her trøje, den er faktisk virkelig fed. Jeg elsker detaljerne og de her streger, måden de er lavet på. Og jeg synes, det er en flot farvekombination. Men logoet foran er alt for stort. Det skulle måske lige have været. Måske den her måske imellem de her to her omkring hvor der var boldene. Altså, jeg synes faktisk, det er den flotteste trøje. Og jeg er faktisk tilfreds med det her. Nu har jeg prøvet at designe trøjer. Det kan godt være, at jeg bliver ved. Men de kan noget, de her trøjer. Jeg skulle bare have været lidt mere guld. Men jeg er ikke skuffet. Jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Husk endelig at give videoen en like og subscribe. Det betyder rigtig meget. Og så må I meget gerne i kommentaren skrive, hvis I har et andet forslag til et design eller nogle videoidéer. Skriv I bare løs ned i kommentaren. Vi ses i næste video. Bensound.com